Hej, kendt for bekendt. Hvordan måler man ud til sådan et kanterpenge her, hvis du skal have det skifte? Du kan stå i den situation, at vi ikke har den pågældende model som reservedel. Det sker rigtig tit. Og så skal man til at måle op, og så er det der A, B, C og D-mål. Hvad pokker det for noget? Og lad os kigge lidt nærmere på det. Vi har gang i sådan en gammel pærelæsenhed her. Der. Og så det, der hedder A-målet. Det er simpelthen det aller yderste mål, hvor kanterpenge det går. Og her er det så 15,8. Det, jeg anbefaler med A-målet, det er, det hellere med at være en anelse for lille. Fordi er det for stort, og det ikke kan være her inden for den her kant, så skal man til at trimme med det. Og det er umuligt næsten. Det er stort set umuligt at gøre pænt. Inden videre er den en lille smule mindre, lige et par millimeter, så har du også lidt at flytte på, hvis det er, at det ikke er 100% centreret hen over enheden. Det kan man sagtens få brug for. B-målet, det er hvor, at her hvor man fæstner den yderste læbe, den starter, eller diameteren på den. Så det vil sige her, og så måler man så hen til kanten på den anden side, altså diameteren. Og her er det 14,3. Så 14,3 cm i diameter til 143 mm herhenover. C-målet, det er selve membranen. Så det er det nemmeste, det er, når efter man har gjort det rent. Og så mål simpelthen bare diameteren på membranen her. Den her, den er... Lad os se, vi kan se med her. Den er 12,5 cm, så 125 mm. Og det er simpelthen det, der hedder C-målet. Det aller sidste mål er D-målet. Og D-målet, det er den inderste læbes diameter. Her på det gamle kan jeg se, altså jeg kan lige se afmærkningen fra det gamle. Og det er lige omkring 11,3, så 113 mm. Det gør ikke noget, at det mål er en anelse mindre end det oprindelige. Det betyder jo bare, at du får en større limeoverflade, altså den går længere ned på selve membranen. Når du så har skrevet de her fire diametermål ned, så kan du ellers gå på hjemmesiden. Det er det sådan lidt. Lidt noget bras, men lad os lige gøre det alligevel. Sådan der. Og her, der skal du ind under højtalerselvbyg. Skal ned i højtalerreservedele. Kanterpenge universal. Og blev af der. Så den her er bestemt bliver for her. Den de der 165. Så det er en 6,5 tommer. Der kan I sådan, det gør jo ikke noget, at man går mig lige ind i den forkerte i første omgang. Men her, 6 tommer. Lad os bare tage den. Bum. Så går man altså ned her, så kan du se alle de her mål. A, B, C, D. Målene. Og så ellers finde den, der man finder bedst ud af dem. Hvor har vi sagde? Hvad var det, vi sagde her? Det var 15,5, og det var det mål, der gerne måtte være lidt mindre. Så 15,4 har vi der. Så det næste var 14. 14,5, det passer også der.
Og så er vi 11, 2. Det var alligevel for smalt. Der var for lang en overgang. 15,5. 14, 2. 11, 5. Ja, det er stadigvæk lige tight nok. Kan vi komme? 15, 3. 14, 4. 12, 3. Og 11, 4. Så der har vi sgu en vinder. Lige der. Den der hedder, der vil passe her til. Så det er simpelthen fremgangsmetoden. Ved at måle de her fire diameter her. A som ydermåle. B som enden af chassiset her. C membranens diameter. Og til sidst den inderste fixering, altså kant af ophænge, som er D-målet. Her er det kendt for bekendt, og have det sjovt med projekterne derude. Hej hej!